velkommen til Quilling Convention showet. Skal vi ikke starte med at samle op på de tre kit? Jo, ja. Lad os gøre det. Vi startede med Leaves og Frames, som er et rigtig flot grønt kit. Og man kan jo stadigvæk, hvis du køber det i dag, så kan du stadigvæk få en gave til. Hvad er det nu, man får han? Der får man det her sæt. Åh ja. Hvor man kan lave kort med fine grønne blade på. Ah, men det er så flot. Så gik vi rask videre til et kæmpe kit. Det er helt fantastisk, det her kit. Og der har man jo også en flot gave til. Og det kan du jo også nå at købe i dag. Så kommer det tredje kit her. Tada! Og der får man pergamentpapir med. Ja. Yeah. Så, du har chancen endnu. De her tre kits, der har været mange nye teknikker i. Og vi har samlet lidt op på de ting, I har spurgt om. Og Hanne, du vil godt lige vise lidt nærmere de sidste ting. Der er jo videoer, I kan kigge. Ja. Men der har altså der har lige været lidt spørgsmål omkring, hvordan man limer bladene og sådan nogle ting. Ja. Så det vil vi lige prøve at vise. Se, der findes jo tre limeteknikker. Og I har sikkert fundet I har sikkert fundet jer en teknik, der passer jer. Men jeg kan lige vise jer tre måder at gøre det på. Man kan måle ud efter stregen, og så kan man lime på den her del. Små prikker lim. Ikke for meget. Og så sætter man den ned. Men hvis man nu har nogle lange strimler, og hvis det så er svært for jer at få den limet ordentligt fast, uden at der kommer lim sådan rundt, så kan man også vælge at lime på stregen. Nu måler jeg lige ud her igen. Klipper til, og så limer man på den grå streg hernede. Så kan man nemt styre den, og så sætter den fast. Og så den sidste ting, det er, at man faktisk kan tage og duppe. Putter vi lige lidt lim ud her på. Og så kan man vælge at duppe strimlen hernede. Og så sætte fast. Ja, det kan jeg jo godt lide. Ja, men det tørrer. Det er en god måde. Det tørrer. Ja, der skal man være lidt hurtigere, så det er ikke tørre. Ja. Man skal i hvert fald være sikker på, at der er lim nok på. Ja. Så kan der jo godt komme noget overskydende lim. Det er også en, der har spurgt om det. Det er en, der har indkørt Pol. Hun har spurgt, hvordan får jeg det overskydende lim væk? Ja. Og der har du jo noget smart, Hanne. Ja, man kan jo vælge at bruge en pensel. Men der var problemet så også, at penslen blev jo også tør. Og så kom der til sidst en stor klump på enden. Ja. Så derfor så valgte jeg egentlig at bruge nogle af de rester, man havde liggende. Bruger man en pensel, så skal den være en tør pensel. Det skal være en tør pensel helst, ja. Men så kan du ikke bruge den mange gange Nej. I streg. Men den her, en lille rest, du har liggende, så lige kører den rundt her, og så tager vi det overskydende lige væk. Jeg har også nogle gange brugt en vatpind. Det kan man også gøre. Fordi den kan du rykke lidt ud i, og så kan du forme den, så den lige passer. Ja. Så der er lidt forskellige måder. Og man må jo gerne dele på vores Facebook-gruppe. Hvis man har en anden løsning, det vil være rigtig dejligt. Der er lige én ting også, jeg gerne vil fortælle. Det gælder også for de store rammer. Det er dejligt at se, hvor gode I er til at lave de her rammer. Men hvis I kigger herom bag, hvor det her det er til at hænge på sømmet. Men kan I se, vi har også lige sat noget på hernede. Og det er fordi, de er blevet lidt skæve. Så kan man lige klæde nogle strimler på til at stramme op. Det er meget let gjort, og jo større, jo nemmere kan det komme til at bruge. Vil du ikke sige det, Hanne? Jo. Og I skal altså aldrig hænge op i den her, så bliver den skæv. I skal lave sådan en her, I hænger i. Det var lige det. Det var spørgsmålene til det første kit. Og Hanne, så har du samlet lidt op til kæmpe kittet der. Konceptkittet, ikke også? Jo. Fordi der skal I jo lære en hel masse teknikker. Og der er en del, der har spurgt til det med gramvægte på strimlerne. Og runder på tools og alt sådan noget. Ja, og det er jo noget nyt nu. Hvis vi går tilbage, da I lærte om, hvordan I skulle bruge ringene for eksempel. Så sagde vi, at I skal bruge så og så mange strimler, og så kører I på. Nu tæller vi, hvor mange omgange eller hvor mange runder. Og det giver jo så og så mange lag.
så er der yderligere det ved åndenet, at de ikke er lige tykke. I har nok mærket den hvide, hvor den er tyk. 320 gram. Det svarer faktisk til 2-3 strimler. Men jeg har taget lidt mere af de nye. Der kommer de nye farver, der kommer i alt 9 farver af den type her, og så har vi dem på 170 gram også. Ja, de er lidt for seje. Men for eksempel så kommer den her i ja, det er faktisk i den her uge. Der kommer der 3 farver. Pistache og lampone, og de er lige knap så tykke. Den her, den er 285 gram. Ja, det svarer cirka til 2 strimler af den, I kender normalt. Den er lidt tykkere normalt. Og jeg har prøvet af, og der skulle jeg have, kan ikke passe, 4 runder til store ringe. Men det er jo også meget mindre, end hvad vi før har gjort. Der har vi nogle gange haft 10. Ja, og det tager længere tid, fordi der skal man lade den tørre imellem hver ved de gamle strimler. Og der er noget omkring lim. Man skal bare bruge meget lim. Ja. Det, jeg har ikke helt vendt mig til det endnu. Men det er sure. Ja, det er sure en del. Så der skal, sure en del, ja. Jeg vil sige, der skal i hvert fald dobbelt så meget på, end hvad man har vendt. Ja, og var det ikke det, som der var en, der havde spurgt til? Jo, jo. Jeg er med på her. Var det. At skal man holde tørre pauser? Ligesom når vi normalt kommer på. Ingen pauser. Jeg har lavet den her. Ja. Der er mange lag. Der er nemlig rigtig mange lag. Jeg tror, der er i hvert fald 7-8 strimler. Eller i hvert fald lag rundt. Ja. Der er bare et lag til sidst, så holder du heller ikke pause, jo vel? Nej. Nej. Det er mere, hvis du nu tager mange i streg af de tynde strimler. Så skal man så lige skal godt man pause, pauser. Som vi plejer. Ja. Vi kan jo tage hjertet som eksempel. Så kan man tage de røde her. Der tog vi 3 omgange, og hvis vi tager stjernen her, der tog vi kun 2 omgange til de røde. Men det er jo fordi, den blev bygget sammen med de hvide. Det er jo også sådan med papir, at mange papirfabrikker har haft det svært. Det er blevet dyrt at købe papir, og vi samler jo vores papir sammen fra forskellige steder, hvor det er blevet lavet. Og de er, typerne er lidt forskellige at arbejde med, så I skal faktisk lige, når I får en ny, vi skal lige prøve det af. Ja. Hvordan er det at arbejde med den her? Der var faktisk også lige et spørgsmål mere. Ja. Når man ruller de lidt tykkere strimler, ja. Så nu laver en figur, den der hedder antenna. Ja. Ja, for der fandt vi jo ud af, det er antenna, det er den der. Ja. Men man skal passe på, at den ikke knækker, når man ruller. Ja. Så der skal man huske lige at forme den. Lige krumpe den lidt. Ja. Vi har også prøvet at vise det i opskrifterne. Ja, vi kan se det i opskrifterne. Men faktisk kan vi jo sige, det skal man jo også gøre, hvis du bruger den almindelige hvide. Det skal man. Fordi det er stiften er jo kun 6 mm eller sådan noget, ikke? Så det sidste stykke, der skal papiret selv finde ud af at runde. Men ellers lige hjælp den på vej her i starten. Lige giv den en lille runding. Det er et godt tip. Nu fik vi jo faktisk svaret på et spørgsmål mere så om, om der kom flere farver, for det havde Marina blandt andet spurgt om. Ja. Så de kommer, og de kommer sådan løbende her i løbet over de næste måned. Vi skal skære dem og have dem pakket, men de er kommet i hus, så de er flotte. Ja. Vi har et lille spørgsmål til hjerterne. Nå ja, det var det rundingen? Marie-Louise spurgte, ja. Hvordan får man rundingen her på hjertet. Der kan man ikke forstå det, vi skrev i opskriften. Nej, i opskriften viser vi nemlig sådan et lille målebånd, man skal klippe ud. Og det er noget nyt, det har vi ikke gjort før. Jeg kan måske forklare det ved, da jeg designede de her hjerter, så er det jo sådan, I kan vist se det, den passer ikke hverken til denne her, eller til denne her. Nej, og det passer heller ikke, når man deler den lige midt over. Nej, cirkel. Nej. Så derfor snyder vi. Og for at snyde, der sker det, når man har lavet ringen. Nu kan vi bare tage den her. Hvis den, det er faktisk den størrelse, vi har brugt, men I kan jo godt se, at den passer ikke. Men så klipper vi. Nu klipper jeg bare den her op. Bum. Den ligger der tørt. Se, så kan man få den til at passe. Ja. Jeg skal vist holde den her om, skal jeg ikke? Så kan man få den til at passe. Men det hele skal jo ikke med. Vi skal klippe et stykke af. Sådan. Og det er det mål,
I skal bruge målebåndet til. Ja. Så nu har jeg klippet det ud fra den her template. Ja. Og så måler du lige her. Så måler vi. Fra enden her. Ja. Og så langt den nu skal være. Det står typisk i opskriften. Vi siger det jo her til. Bum. Så. Og så sætter vi en ekstra strimmel på. Indvendig. Lime, lime, lime. Og så knækker vi den der. Og vi knækker den der. Så får vi sådan nogle flapper, og så kan vi lime den fast. Ja, så får man sådan nogle halvfigurer her. Ja. Ja. Vi håber, I forstår det, for det er så smart. Og det sidste kit med lanterner, ja. Der har vi faktisk ingen spørgsmål fået. Nej, de er også så nemme at lave. Jamen, det er det. Men Hanne, hvis man nu alligevel lige sidder her og tænker, ej, jeg vil gerne spørge Hanne om noget, hvad gør man så? Så kan man skrive her ved videoen lige nedenunder. Lige nu. Bare gå i gang. Skriv en kommentar. Ja. Spørg om det, I har lyst til. Og så sender du et svar. Ja. Det er så godt. Det kan jo også være, at man er her i butikken, så går man jo bare hen og spørger. Ja. Nu her, for vi har jo nogle små make and take. Hvor man også kan afprøve de nye værktøjer. Ja. Det her med lanterner, det er vi jo vilde med. Og lys i det hele taget. Lamper og... Det vil der selvfølgelig komme mere af. Men vi ved, I også elsker alt det her med lys. Og Sjæle har lige samlet sådan en lille, fin video med... Også nogle af dem, vi har lavet førhen. Ned i pakkeriet, og I kan se de nye åndedræt strimler i de nye farver. De er ved at komme på hylderne her. De skal pakkes, og vi skal have lavet billeder af det. Men de kommer her i løbet af den næste måned. Og så rydder vi også lidt op i strimlerne, for der sker jo en masse. Vi var lidt inde på det før. Men denne her, den kommer i en ny version. Faktisk ikke kun én. Der kommer tre.
Der kommer en med de strimler, vi ikke kan få mere. Mange papirer er simpelthen holdt op med at blive lavet, og vi har prøvet at finde erstatninger. Så vi vil lige prøve at fortælle om, hvad har vi tilbage, som I rigtig gerne vil have. Og så laver vi en liste kun med OnEdge, og så kommer der en, der ligner den her. Så vi håber vi lige, vi kan få lidt orden på det hele igen. Det kunne vi godt trænge til, ikke også? Ja, ja. Men der er stadigvæk en del på hylderne af de udgåede strimler. Så det er bare med at få dem købt, hvis det er nogle farver, I elsker. Ja. Skal jeg lige fortælle, at i den næste måned, der får I gratis de her farveskalaer med, når I køber. Ja. Hvad kommer der til jul? Og der kan vi jo sige, at vi er jo allerede godt i gang med vores helt store tema i år. Det bliver vi er inspireret af Nordens jul, af nordisk jul. Og der er jo egentlig mange lande og områder med i Norden. Jeg kan lige fortælle, hvis vi starter helt op nordpå, så er Grønland med, Island, Færøerne, Finland, Åland, Sverige, Norge og det sydligste, det er Danmark. Det er Nordens lande, og vi ligner jo hinanden med mange ting. Men der er også forskelle. Nok siger vi strides lidt om, hvor der julemanden bor, ikke? Jo. Nogen mener, det er i Finland. Ja, andre mener, det er i Grønland. Og vi synes, at det bliver spændende at arbejde med vores rødder, kan man sige, og med Norden. Og vi hiver nogle af de ting med, som I allerede kender. Nu sidder jeg lidt her med det her hus. Ikke også? Ja. Det er jo sjovt at prøve at få nisserne ind. Det kan være, at vi kan komme lidt tættere på. For det er jo igen OnEdge, vi bruger sammen med de almindelige strimler, og I kan bruge de små nisser. Bamserne tror jeg også, de bliver søde sammen med. De vil være søde også, ja. Vi skal nok lave en masse julehuse. Men der er én ting, Hanne, vi synes, der er sjovt, ikke også? Det er jo de her havemøbler. Havemøbler, ja. De passer rigtig godt til. Og de kan laves nu, uden at skulle lime strimler sammen. For man kan bare tage OnEdge. Man kan lave stakit. Og det går lynhurtigt. Ja. Der er en ting, jeg har lavet lidt skitser. Svenskerne, de har jo nogle dejlige heste. Og dem skal vi også ind og lave noget med. Og så jeg har lige været ved at tegne lidt op. Noget, der slår mig ved mange af de nordiske huse. Når vi kommer til Island, så er det tit sådan nogle knaldgrønne tage og glade farver i husene. På Grønland er det helt sorte tag og flotte farver på husene. Jeg ved ikke, hvordan vi får det ind i vores jul, men det bliver sjovt at prøve. Ja. Så I skal regne med, at der kommer lidt knaldfarver på den her gang. Vi vil ikke være bange for farver. Så glæd jer. Det bliver vores sidste juledesign-sæson på den her måde. Så vi vil gøre os umage for at gøre det rigtig, rigtig godt. Så, og der er også nogen, der spørger sig, hvordan går det videre med virksomheden? Og der kan jeg sige, at vi er optimister. Men lige så snart vi hører noget, så vil vi fortælle jer, hvad der sker videre. Det var, hvad vi havde til jer i år. Det var Quilling Convention Show 22. Men husk, at vi laver jo en online udstilling med alle jeres idéer. Og den kommer på her i løbet af dagen. Ej, jeg glæder mig til at se den. Ja. Hvis man har et spørgsmål. I kan stille spørgsmål faktisk resten af dagen, så skal vi nok sidde og svare på jeres spørgsmål, hvis det er. Så er der jo lige endnu i dag, der kan I nå at få den ekstra, ekstra gave med. Ekstra, ekstra, uanset hvad man køber. Farvel og tusind tak.